Bär. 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 Cat. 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 Huhn. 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 Ko. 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 Ræv. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Svin. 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 Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Ræv. Ræv. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. Svin. Hundevalp. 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 Kanin. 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 Su. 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 Klasseværelse. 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 Klasseværelse.
Bestil. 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 Ur. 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 Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Et hundevalp. Et hundevalp. Kanin. Kanin. Su. Su. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Vind. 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 Lektie. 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 Krit. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Lem. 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 Hånd. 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 Ben. Ben. Ben.
Bin. Fod. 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 Ansigt. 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 Ven. Ven. Lektie. Lektie. Krit. Krit. Studerende. Studerende. Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øj. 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 Næse. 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 Ører. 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 Mund. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Øj. Øj. Næse. Næse. Ører. Ører.
Mund. Mund. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. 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 Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme.
komme, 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 gå, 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 gå. Se, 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 se. Holde øje, holde øje, holde øje, holde øje. Lyt, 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 lyt. Sige, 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 sige. Fortæl, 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 fortæl. Sæd, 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 sæd. Stå, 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 stå. Begynde, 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 begynde. Komme, komme, gå, gå, se, se, holde øje, holde øje. Lyt, lyt, sige, sige, fortæl, fortæl, sæd, sæd. Stå, stå, begynde, begynde, start, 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 start. Opkald, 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 opkald. Gør, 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 gør. Hjælp, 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 hjælp.
Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Leo. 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 Terninger. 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 Koge. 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 Bage. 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 Sted. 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 Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Leo. Leo. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Et hår. Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Dance. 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 Spille. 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 Fangst. Fangst. Fangst.
Fangst. Syn. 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 Svømme. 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 Vil have. Vil have. Tår. Tår. Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. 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 Tegne. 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 Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved.
Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. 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 Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig.
Tidlig. Tidlig. Tidlig. Nu. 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 Meget. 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 Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud. Ud. Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? På. På. I. Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hid. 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 Warm. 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 Warm.
Sød. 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 Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hid. Hid. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. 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 Purdy. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. Høj. Høj.
høj, lav, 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 lang, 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 våd, våd, hurtig, hurtig, langsom, langsom, godt, godt, dårlig, dårlig, hårdt, hårdt, let, let, høj, høj, lav, lav, lang, lang, kort, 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 gammel, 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 færdig, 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 rik, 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 rik. Fau, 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 grøn, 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 grøn. Rød, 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 gul, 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 gul. Sort, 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 kort, kort, gammel, gammel. Ung,
Færdig. Færdig. Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul. Gul. Sort. Sort. Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Bryst. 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 Skulder. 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 Tommelfinger. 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 Blå. Blå. Dyr. Dyr. Delfin. Delfin. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Bryst. Bryst. Skulder. Skulder. Tommelfinger. Tommelfinger. To.
to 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 ten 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 mail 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 knæ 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 tilbage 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 albu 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 Lee Arme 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 Tandlæge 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 Lærer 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 To To Tand Tand Mave Mave Knæ Knæ Tilbage Tilbage Albu Albu Læge Læge Arme Arme Tandlæge Tandlæge Lærer Lærer Politimand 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 Brandmand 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 Familie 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 for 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 for
mor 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 forældre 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 farfar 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 bedstemor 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 datter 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 søn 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 politimand politimand brandmand brandmand familie familie for for mor mor forældre forældre farfar farfar bedstemor bedstemor datter datter søn søn tante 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 onkel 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 nevø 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 skoleforsyning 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 taske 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 blyant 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 lineal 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 penalhus penalhus penalhus
Penalhus. Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad.
Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Kasket. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Kasket. Kasket. Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte.
Skjorte. Skjorte. Skjorte. Sport. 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 Cykel. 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 Fodbold. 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 Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Tale.
Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. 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 Lagermad. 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 Laver mad. Hukke. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Tælle.
Tælle. Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge.
God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had.
Had. Had. Had. Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Pluk.
Sitte. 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 Passer. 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 Sit. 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 Post. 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 Sinde. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk. Sitte. Sitte. Passer. Passer. Sit. Sit. Post. Post. Sinde. Sinde. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Følelse. Følelse. Følelse.
Følelse. Vred. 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 Trist. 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 Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende.
Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Rund. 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 Sy. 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 Lige. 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 Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Rund. Rund. Sy. Sy. Lige. Lige. Sikker.
Sikker. Sikker. Sikker. Tørstig. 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 Tyk. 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 Tynd. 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 Svag. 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 Stærk. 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 Begge. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Baglæns. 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 Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd. Tynd. Svag. Svag. Stærk. Stærk. Begge. Begge. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. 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 Måske. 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 Aldrig. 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 Temmelig. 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 Temmelig.
sammen, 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 før, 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 før. Altid, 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 altid. Mellem, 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 mellem. Så længe, så længe, så længe, så længe. Med, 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 med. Bag, bag, måske, måske, aldrig, aldrig, temmelig, temmelig. Sammen, sammen, før, før, altid, altid, mellem, mellem. Så længe, så længe, med, med,